På Nordsjællands Hospital har vi stort fokus på din sikkerhed som patient, men du kan også hjælpe til. Fortæl os om dine vaner, hvilken medicin du tager, og om du er overfølsom over for noget. Sig til, hvis du har ondt eller får andre symptomer. Spørg hellere for meget end for lidt, og accepter aldrig et svar, du ikke forstår. Tjek dit navn og CPR-nummer, hver gang du skal behandles eller have medicin. Vær omhyggelig med håndhygiejnen og vask hænder ofte. Skriv ned undervejs, både aftaler og spørgsmål til personalet. Kend altid din medicin, hvad den hedder, hvordan den virker, og hvor meget og hvor længe du skal tage den. Tag dine pårørende med, når du skal tale med personalet. Flere ører hører bedre. Sammen kan vi øge sikkerheden for dig og dine.